Velkommen til jer optager. Jeg vil bare starte med at vise jer spawn på den her EECraft server. Den er rigtig god. Det er bare sådan, hvor man skal mine og sådan noget. Det skulle vi prøve. Men ja, I skulle når man først kommer ind, så starter man i spawnen, selvfølgelig. Ja. Når man så er i spawn, det ligger her. Jeg vil lige prøve at spawn. Det er det spawn. Så går man den her vej. Så ligger alle minerne her. Så skal man bare ind i Q. Først. Så kan man så mine alt det herinde og sådan noget. Så når man har minet det, så sælger man det herhen. Og så kan man lige se, hvor mange penge man har. Jeg har så 9 millioner, så kan man så sælge det her. Det er smart. Og så kan man så, det koster 20.000 at komme til P. Så når man er kommet P, så kan man gå ind i P, så kan man mine sådan noget. Her kommer der dia. Den er lidt stor, den her. Og så kan man sælge igen. Nej, der er heller ikke dia herinde. Og så kan man købe, og så kan man så gå videre i dia. Så kan man gå ind i O. Videre. Ja. Jeg vil lige vise jer der, hvor jeg vil lige vise jer her. Heroppe er fængslet. Jail kaldes det også. Og her er det sådan, hvor man kan PvP. Det er ikke særlig godt op der. Så det skal jeg lade være. Jeg vil lige vise jer, hvordan E den ser ud, fordi selv som jeg er kommet til, så er den rigtig god. Det er det her, men den er hugget sådan næsten. Det her det er så E, den er god. Han ligger D, så det kan man kigge ind til, men det er jeg ikke god til. Så skal jeg lige vise jer GB, så gør man bare sådan her. Skriver det. Og så bliver den her fyldt op med diamond blocks og gold block, emerald block, wisdom block, gold block, iron block og sådan noget. Så kan man sælge det sådan nogle steder. Okay, så når man skriver spawn, så kan man gå til røre. Så er der en lille fiskesø, hvor man kan stå fisk, og så kan man sælge det her inde bagefter. Man kan også købe en fiskestang. Og herinde er der en bandemine. Det er bare ikke over på køre lige nu, så det kan man ikke købe lige nu. Så. Og her, hvad er det? Det er shop. Her er plot world. Og her er shops. Jeg kan selv lige vise jer mit plot world. Det er lidt af mit plot. Hvor jeg ikke har særlig gode ting. Jeg har en hel masse læder derinde. Så kan jeg lige smide plot 2. Jeg kan vælge 2. Der har jeg ikke noget godt. Der har bare sådan en piste til at stå derinde i. Så kan jeg lige gå op på spawn igen. Så skal jeg lige vise jer. Det er ikke det. Lige vise jer PvP. Ja. Det ligger lidt for mig lige nu. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det er det så PvP. Der kunne jeg godt lige gå ud. Så kan man så kæmpe. Det har jeg ikke lige tænkt mig. Jeg har tænkt mig bare lige at dø. Eller komme op. Det var bare lidt sammen med minimail 3, som jeg kender. Det ligger 7 hos mig lige nu. Jeg ved ikke, om I kan se det stadigvæk. Men
jeg vil prøve at logge ud og ind af serveren. Det kan godt være lidt sådan. Afbryder jeg lidt, men det bliver jeg nødt til. Så det ved jeg så, det er lige meget. Men det er egentlig næsten det, jeg vil vise jer. Jeg synes, I skulle... Nej, jeg lader lige en ting med. I kan også gå herhen. I kan købe noget inde på deres hjemmeside, hvor det hedder VIP. Og så noget, der hedder Premium. Så noget, der hedder Donator. Og så noget, der hedder Titan. Hvis I ikke spiller særlig meget på serveren, så skal I ikke købe det. Men hvis I gør, så vil jeg anbefale at I køber det, for det er rigtig godt. Nå, men det var egentlig det. Så. Men ja, jeg vil egentlig bare sige, håber I kommer ind på serveren. Den er rigtig god. ipndplay.eecraft.dk. Det er bare at join den. Man skal ikke whiteliste eller noget. Jeg håber I kommer ind. Vi ses. Hej.